Jeg har lige taget min interviewers kamera her i al secrecy, fordi jeg faktisk har gået og tænkt over sådan om jeg nu rent faktisk er til kvinder. Fordi min rank i CS er nemlig fordi jeg har en rank i CS. Hey Niels, har du mit kamera? Nej, jeg ved ikke hvor det er henne. Ja, mit navn det er så Niels Bohr, og jeg har havnet den situation, at jeg så er flyttet hjem til mine forældre igen. Altså, sådan en rigtig epic meme moment, men altså, det er ikke på grund af mig, det er ikke min skyld. Hvorfor? Altså, hvem vil have vidst, der var så mange epic complications, som jeg skulle klare sig selv lige pludselig? Hvor er der snart mad? Men det er faktisk ikke så slemt herhjemme, altså indtil videre. Så længe jeg har tid til min tid, så skal det hele nok gå. Så er der happy days, happy moments. Hvad er der snart mad? Men altså, der er mange sådan i alderen 40-45 år, som faktisk kommer hjem til deres forældre igen. Det er ikke unormalt. Det er ikke unormalt. Du får mig aldrig i liv, postbud! Aldrig! Man kan sige, det er blandt andet på grund af sådan skilsmisser og vold og... Jeg er vold på grund af missen. Det er faktisk ikke stort. Nej, mor. Jeg er kæreste med. Hun er ikke en mand. Nej, mor. Mor, må jeg ikke nok komme hjem igen? Og allerede nu kan jeg sige, at der er faktisk mange, der tror, at det er fordi, jeg bor med min far og mor. Og måske nævnte jeg det også som om lidt tidligere, men det er fordi, de smed mig ud. Må jeg ikke snart komme ind igen, please? Jeg skal nok være ordentlig. Så lige nu, der bor jeg faktisk hos min farfar. Nå ja, forresten, tak fordi du gider have mig boende, farfar. Fuck dig! Yes! Min Dogecoin er i privatliv for helvede! Det er faktisk nogle gange, så er det som om, at at bo herhjemme, det inspirerer mig sådan til at komme ud og røre noget græs. Bare slet ikke uagtigt. Hvad end det så enden stadigvæk er. Hvor er den så dog nej. Nej. Jamen goddag, Niels. Sædbror, hvorfor du kom på besøg nu? Men ja, der er jo ikke så meget at sige til at røde hjem igen. Altså, ved om det smager grønt monster? Det er jo klart, når der ikke nogen har fortalt mig, at det koster penge at bo ude i Gamer Mansion. Eller lejlighed, som det nu hedder. En lille skvæt kan da ikke gøre noget. Jeg kan vide, hvordan det ville se ud, hvis jeg var en gråsbo. Anyways. Wow, det kunne have været nogen spadevand, det her. Men jeg gør selvfølgelig alt for at have sådan en okay økologisk diæt og være sund og sådan noget. Du er i Healthy Gamer 1, 2, 3. Hvad skal jeg bruge min food making skills på i dag? Skal jeg lave den der mega avancerede risret? Nej, vi tager råbrødsmad igen i dag. Jeg kan godt finde ud af at lave mad. Fordi jeg vil rigtig gerne være sådan one step ahead. Julebasse, kunne du ikke tænke dig at gå ud med skraldet for mig? Æd pæk, mor! Adoptionspapirerne er ægte! Og jeg holder i hvert fald også humøret sky high! Jeg tror heller ikke, jeg havde været helt stabil, hvis jeg ikke havde haft et arbejde på samme tid med at bo herhjemme. Altså... Min pro Twitch skills. Kan bare se, sidste uge, der havde jeg hele 2 viewers. Altså, all concurrent all the time. Jeg synes, det er sygt, min PC kan have så mange tabs åben, faktisk. What? Sukkermammer 61 donerede 1 krone? Oh, jeg er rig! Jeg har ikke brug for jer mere! Hvad sagde du, dit lille svin? Nej, mor, undskyld, hvor jeg med, det er undskyld! Så efter jeg sådan er streamet i sådan 12-15 timer eller sådan noget, så skal jeg selvfølgelig også have, og 2 sekunder, jeg har skrevet ned, hvad for en slags mad det er til mit måltid. Morgen, frokost, aftensmad, natmad, snacks og ædelseskost. Hvornår kommer min pakke? Jeg bestilte G-fuel for 2 dage siden. Hvad skete der lige der? Er okay? Jeg har faktisk også begyndt at sådan indtage 5 scoops G-fuel hver eneste dag, og Sikke en ud af kroppen oplevelse! Det er egentlig fordi, at jeg sådan er ret træt her til dagligt og sådan noget, og, altså jeg kunne egentlig også bare gøre noget ved det, men så er der mindre tid til at game, og det kan man da ikke have. Hvad er klokken? 16:56? Ej, lige 14 timer mere. Det virker faktisk ret meget som coke. Ikke jeg har taget det, men hvis du tager dig igennem, de får lov gennem næsen, så er det ligesom...
Huk. Jeg har altid tøj på, når jeg sover. Det er også, når jeg sådan er på arbejde på Twitter og sådan noget, så har jeg sådan en opsparings-donation goal til min næste gamer mansion. Altså, gamer har standarder. Hvad? En mor inden for 1 kilometer vil gerne bolle? Endelig bliver jeg sen! Og sådan altså, donor goal, det er faktisk sådan kun på 1,2 millioner, men altså, det skal nok kunne lade sig gøre. Altså, hvis Pokemon kan, så kan jeg også, selvom hun har lidt flottere fødder end mig, men det gør det lige meget. Den her sofa er trash! Så jeg tror egentlig, det eneste, jeg kan gøre, det er egentlig bare at opføre mig som en nice guy 1, 2, 3, imens jeg bor herhjemme. Det skal nok gå. Jeg synes stadig, jeg har rigtig mange dæmoner i kroppen. Ja, men det var nok også nok snak for den CSGO key. Nu skal jeg op og have mig noget sund avocado-mad. Okay, vi filmer ikke mere. Nej, jeg har stoppet optagelsen. Okay. Til den og slik. den filmer der stadig, gør den ikke? Du tager væk filmet med! Jeg har fået lov til at sige tusk ud til medlemmer på den kanal, som den her bliver uploadet på. Så skud til Skovmand og Texas Preus og Marco, hvad står der? Marco Blikfeldt og Rasmus Frøs Grønbækker, Søren Valhalla og Fredo Bøger og Nora Kabjørn og Oliver og Kim Christensen og Christian Drastrup og Prot og Charles Bindelidl og Emil Henske og Overgaard og Heidrik Hardy og Gemal Bad og Flare Sophie og Dan G. Moller og Knud. Nå, jamen, tak at være jer, så kan jeg være at få lidt indtægt, så jeg snart kan komme ud herfra. Der er jo ikke noget i! Hvem har drukket min GF?